Vi har lavet en tidslinje over romantikken. Det kortet blev fundet af husmand Erik Lassen i 1734. De originale blev stjålet i 1802 og omsmeltet af en mand ved navn Niels Heidenreich, en fattig guldsmed og urmager. Guldhornene blev aldrig fundet igen. Oehlenschläger var en dansk guldalderdigter og forfatter af skuespil og digte. Han blev født den 14. november 1779 og levede 71 år. Adam Oehlenschlägers mest berømte værker er Guldhornene og Danmarks nationalsang, der er et yndigt land. Han regnes for at være Danmarks første store romantiske forfatter og er blevet kronet digterkonge. Da han læste på jurastudiet, skrev han sin digtersamling Digte 1803, hvor blandt andet Guldhornene var iblandt. Adam Oehlenschläger blev inspireret af en 16 timer lang samtale med Henrik Steffensen, som var en dansk-tysk naturfilosof og som også hjalp med at udbrede romantikken i Danmark. Han fortalte Oehlenschläger om den romantiske naturfilosofi. Oehlenschläger skilte sig ud med sin mangel på særhed. Han var genialt normal, vil visse sige. Han var en ungdomsoprør på jagt efter den store skønhed, ånden i alting og kunstens mening. Og han blev ungdommens poet, der startede en helt ny tid. Hej, jeg vil gerne fortælle jer om nationalromantikken. Det var fra 1807 til 1820. Nationalromantikken, det handlede basalt om at elske sit land. Og der var flere eksempler på nationalromantikken, nemlig Der er et yndigt land af Adam Oehlenschläger, som I sikkert kender, det er vores nationalsang, som I kan høre her. Det var nationalromantikken. Og så var der Danmark mit fædreland, som også var et tegn på nationalromantikken af H.C. Andersen, som også er en sang, som vi kan høre her. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Romantismen var en kunstnerisk periode, der varede fra ca. 1830 til 1850. Perioden er ofte blevet anset som en underperiode til romantikken, som varede fra 1800 til 1850. De har også nogle ting til fælles, altså romantikken og romantismen, for eksempel deres verdens- og menneskesyn. Men de har også mange forskelligheder. I romantikken og især i Biedermeier er der meget fokus på det smukke, det gode og harmoni, hvorimod i romantismen er der fokus på det uhyggelige og det skumle. I romantikken går man også meget op i det at være en del af et fællesskab, hvor der i romantismen er mere fokus på individet og ens selv. Der er derfor også skrevet mange jeg-digte for romantismen. Biedermeier er ikke nogen person, men det er en retning inden for romantikken. Og Biedermeier er meget idyllisk og trygt og hjemligt, og alt skal helst være, som det plejer at være. Og man er meget bange for nye og fremmede ting, og især på den verden, der er uden for hjemmet. Og man oplever kun en verden uden for hjemmet ved at kigge på billeder og malerier derfra. Så man oplever den ikke i virkeligheden. Altså man ved ikke, hvordan den faktisk ser ud. Og Biedermeier startede fra 1820 til 1870, og det er især østrigske og tyske digtere, der har haft med Biedermeier at gøre. Og det er for eksempel Karl Immermann og Ferdinand Raimund og Adalbert Stifter, og så er der også mange